Hej jomfru, velkommen til Solsisters fælles fri tarotlæsning. Velkommen til alle jomfruer, sol, måne, ascendant, Venus og crosswatcher. Jeg er uddannet klaverjent medie, så jeg får lidt af alle sammen ind, ord, billeder, strømninger, følelser. Tag hvad der resonerer for dig, eller resten ligge. Det er jo en generel læsning. Hvis den her læsning er til dig, så kan man købe en extended. Hvis den ikke er, så prøv at finde en af de andre indgange her på kanalen. Det kan være, at det er der, jeg lige taler til dig og din historie. Jeg starter med de her Bob Noon sorte pærkort, som jeg synes er højt vibrerende, for at se, om der er et signifikatorkort. Til jomfruen. Uff. The Hunter. Calm and collected. En fjer i hatten. Du har allerede affyret et skud. Du har fået det med hjem fra skoven, du gerne vil have. Og du har taget de røde sko på. Så der er en rigtig, rigtig god jordforbindelse. Du har ligesom fået det, du gerne vil have allerede. Tillykke med det. Lad os se her. Du er lidt sådan, har du nu også noget til mig? Kan vi finde ud af noget? End of a cycle, der har været rigtig hård. Du har været totalt udmattet, mentalt, spirituelt, overanstrengt. Altså virkelig været igennem enten sådan en lang periode, hvor at du har fået diverse stikpiller, hvor at du sådan er blevet slået tilbage. Muligvis har det været sådan en lang periode med sådan lidt løgn, lidt maskebæren, lidt sådan forstillelse, for jeg ved. Men det er heldigvis slut. Du er kommet ind i en dejlig ny tilstand. Denne her lange periode, som du har været i, har nu endelig sluppet. Og nu er du sådan... du er landet et sted, hvor at, der er meget, meget mere ro på sættet. Du er virkelig inde at afveje sådan dine følelser og din passion op imod hinanden. Altså nærmest sådan, sætte dem sammen samtidig og se, hvad opstår der af alkymi. Så det er sådan en meget transcenderet tilstand, der sådan fortættet lidt ligesom at være ude i skoven, ude i disen der... Lige når det hæver sig op. Du står i det der grænseland, eller nærmere sidder i det grænseland og venter på target. Du er ikke travlt. Du har lidt et boldværk omkring dig, at du har lidt brug for sådan stadigvæk at føle dig beskyttet. Du har sikkert taget en god termokande med, nogle rigtig gode termobukser. Altså der er ligesom hele tiden denne her selvforstærkning for at vide. Altså du har ligesom haft et meget sådan forstærket energifelt. Du har haft brug for at stå op for dig selv. Du er meget bevidst om, hvordan du står op for dig selv, også for fremtiden. Du har virkelig, virkelig lært en lektie her af sådan. Allerede på det her tidspunkt går jeg i gang med at sige, hvordan jeg gerne vil have det. Allerede på det her tidspunkt står jeg op for mig selv. Allerede på det her tidspunkt begynder jeg at argumentere. Fordi det er virkelig, altså der er stadigvæk en snært af, at det sådan, dit ubevidste rumler stadigvæk rundt i og prøver sådan at helt lure. Hvor gik det galt? Hvilken fælde var det, du gik ind i?
Nu vil jeg afkode de her ting. Du har muligvis forladt nogle nære relationer. Det er mit fætter kusinekort. Så du har muligvis givet slip, bevæget dig væk fra det, for sådan at få noget ro. Altså lad dem snakke sådan, som de snakker. Lad dem gøre og være, som de er. It's not my burden. Du har fået nok. Og du har ikke tænkt dig egentlig at rykke ud i sådan en synderlig hast. Du har sådan set bare gerne være i den her ret lækre fede tilstand, du er i nu, hvor du sådan, hvor det opstår faktisk nærmest helt naturligt, muligvis, altså fordi du har manglet det. Men nu kan du virkelig se sådan, hold da op, der sker noget her. Altså der, det er den der dis, altså der, vi er i den her nærmest mytologiske dis. Tone, hvor alt kan ske. Lad os se. Jeg har fået de her nye astrologiske kort, som er lavet af Alena Storm inden fra Astrologisk Akademi. Den overbygning af esoterisk astrologi. Så det er meget dejligt, meget spændende. Lad os se, om vi kan få et enkelt eller to kort ud af den. Det kunne vi. Hvad har vi her? Tvillingens kort. At leve af at lære og kommunikere. Mottoet er, at jeg erkender mit andet selv, og når dette selv toner bort, vokser og stråler jeg. Det er ligesom det. Det er sådan, altså, at vi har nysgerrigheden og videbegærligheden her, og så har vi ligesom det der mentale, det der med, at det, der er noget, der har været svært. Du har svært lige nu måske ved at, altså du kan have Saturn i tvilling eller Månen i tvilling, men din tvilling kan være i vælten i øjeblikket, svært ved at bestemme dig. Du tænker tingene hurtigt igennem, du ser tingene fra flere sider. Der er det her meget eksplicite behov for at sætte ord på sine følelser lige nu. Men på den anden side, så siger Temperance, men det behøver du ikke. Du skal bare se det. Du skal bare se dine følelser. Du behøver egentlig ikke at dybde analysere dem. Temperance er også et, altså er jo faktisk pendangen til tvilling. Altså så det der med sådan at have alle de der facts, og så det der med at ekspandere. Så det er ligesom om, at du har lært så ekstremt meget igen. Altså det her intellekt, den her sådan mentale erfaring, eller spirituelle erfaring, af sårighed, eller ord, holdninger, disputer, maskebæren, altså skelne evne, det har du lært nu. Så nu er det ud at bruge det, nu er det ud at få overbygningen på, kan man sige. Og der opstår vi at bare give tid. Altså, Temperance har ikke travlt. Det er ikke egentlig Michael, han har aldrig levet på jorden, så han er bare helt sådan der tid, hvad det er agtigt. Det er en brøkdel af et ingenting, altså. Der er noget med din forfængelighed, og noget med det her netop behov for sådan at se tingene lidt oppefra. Stille spørgsmål måske til din egen forfængelighed, eller til det af dig, der er blevet såret. Det giver mening. Hvad har vi at sige til jomfruen i øjeblikket, der kan støtte og vejlede? Du bevæger dig lynbørge.
du har virkelig, virkelig lyst til at flytte dig meget stærkt og meget hurtigt fra et sted til et andet. Det er sådan som om, at du føler, at toget allerede er kørt, og du sådan skal... Du skal nå at indhente den, eller der er også nogle ting det der med sådan, jeg kan ikke nå at sige det der. Du har lyst til at sige et eller andet, som nærmest sådan sætter en kæp i hjulet på udviklingen. Noget, der bremser det lidt. Så der er den her hele tiden, den her duale igen, altså the chariot, det kvantespringet, det her med den her voldsom indre trang til bare at kunne elevere det, jeg ligger endda også på splittet. Altså sådan, ja, og brevet, ikke? Altså det her med sådan, at få sat lidt fut i tingene, få sagt tingene, få sprunget bomben, altså få virkelig sagt sandheden, få rystet godt og grundigt op i grundvalg. Det kan være, at du har været modtager af en meget, meget dyb sandhed, som har rystet dig og sådan har sat dig i denne her sådan wow tilstand. Det skal jeg lige mærke. Det skal jeg lige resonere. Det kan lige så vel være, at du har lyst til at være den sandsigerske. De andre har det hurra i vilde dyr. De er sådan lidt mere hasteren, de er lidt mere selvoptaget. De er lidt mere sådan ude på den lette, på den hurtige bane. Og ser ud som om, at de virkelig sådan har fart over feltet og deres ting kørende. De virker meget sådan utroværdigt på dig. Altså du går i hvert fald sådan lidt og lurer. Sådan, hvad er det her for noget? Altså er det noget, eller er det ikke noget? Er der noget i det for mig, for jeg hele tiden at vide? Jomfru. Håb og frygt. Til. Sådan lidt som om, at der er en eller anden form for sådan frygt for at committe sig til noget, altså frygt for at blive bundet på hænder og fødder, frygt for at få skrevet under på den forkerte aftale, frygt for at købe katten i sækken, frygt for, at der er grønnere på den anden side. Frygt for ligesom at fælden klapper, og man ikke kan komme ud igen. Det er håbet og frygten. Altså virkelig sådan, nærmest sådan, der ligger sådan en iboende frygt for, altså long term commitment, som man ikke kan komme ud af igen. Som om, at det sådan, det forventer folk af dig, eller... Og det er du ikke helt sikker på, du sådan har sådan smadret meget lyst til, det kan jo være... At du har din Venus i tvilling, eller tvillingen står i dit syvende hus. Altså det der med, at du også måske selv er lidt mere sådan åben for flere relationer, altså flere kærester samtidig, eller der er et eller andet her, der er i spil. Der er hurtig kommunikation. Det kører hurtigt. Der er noget, der kører rigtig hurtigt for dig, men du er ligesom blevet sat i den her standstill, sådan blip, du bliver bare der og oplever. Jeg håber, det resonerer for dig. Jeg behøver jo ikke at forstå alt, hvad jeg sidder og siger. Jeg skal bare sige det. Ej, hvor sjovt, at det syvende hus ligger som ind lige her. Så det har helt klart noget med det at gøre. Partnerskab og samarbejde og forhold til andre mennesker. Altså alt hvad man kan finde af det. Det er også nogle åbne fjendskaber lige præcis. Skal jeg springe den der bombe der? Skal jeg bare lige komme ind med den der? Det er sådan et behov for måske at konfrontere
andre. Også om ens forventninger, altså til mødet med andre mennesker, til at være sammen med andre mennesker. Passion ignited. Det er på en eller anden måde det, du sidder der for at finde ud af. Altså du kommer til at få i fremtiden en meget, meget klar, et vink med en vognstang, meget, meget klar, nærmest fysisk pull hen imod et eller andet. Noget helt nyt. Noget, altså også noget, du ikke har arbejdet med før. Noget, du ikke sådan kender. Noget, du ikke er vant til. Altså en eller anden form for ny måde at arbejde på. Nye mennesker at arbejde sammen med. Nye måder at indgå samarbejde på. Nye måder at ligesom se sig selv på. Altså det her med sådan at kunne nærmest sådan både identificere sig, men også projicere over på andre. Du bliver ret klar i det billede der. Og det er det, du er ved at lære nu. Fordi det har været en lidt hård periode for dig. Lad os se. Lad os se, hvad de der 10 svær er handlet om. For jomfruen. Det kan være, at du har med et ildtegn at gøre, altså faktisk en skytte her. Fordi du er bevidst om den grænsesætning over for skytten, eller det der med at skulle forsvare dit rum, eller dig selv over for skytten, eller ildtegnet her, og så det her ildtegn på hovedet. Der er altså en eller anden konflikt kørende i øjeblikket. Jomfru, lad os se lidt nærmere på det. Hvad kan det være? 10 svær. Igen, altså de der kort, der bare hopper ind igen, som om der sådan skal ikke, skal sige det, skal ikke sige det, skal konfrontere eller ikke konfrontere. Ja, igen, sandheden er ikke lige blevet sagt helt endnu. Altså det er som om, at du stadigvæk er ved at samle, sådan støbe nogle kugler for at få det her leveret på sådan en rigtig bangeren måde. Uha, igen, altså Queen of Swords, du er der næsten, det kan handle om et parforhold. Som du begyndt, altså et ægteskab eller et meget fast tømret samarbejde. Ten of Pentacles er sådan dit miljø. Og så The Hanged Man. Hvor du synes, du mangler den sidste brik, den ligger på hovedet. Så der er en eller anden indsigt, du ikke har haft. Men du har færden af det. Du ved, at du sidder bare og venter på sådan. Nærmest sådan. Der fik jeg dig. Der joggede du i spinaten, eller nu var den der, den der detalje, som om at du ligesom venter muligvis på, altså at få det brev, den viden. Temperance, lad os se. Hvad betyder temperance for jomfruen i den her læsning? Maskefald, temperance igen, men på hovedet, altså igen det her, at være utålmodig, men være sat på standby. Altså der er hele tiden, det er sådan divinligt, du kan ikke komme ud af den her tilstand, du bliver nødt til at være i den her tilstand, for derinde i tilstanden opstår en helt ny mulighed, som er en fysisk mulighed, som kan være sådan en eller anden materiel gain. Altså det kan være et nyt jobtilbud netop, eller en gave, du får, en fond, som støtter dig, en eller anden måde access til nogle nye partnerskaber, eller nye
jagtmarker. Og det er tid. Det er kun tid. Det er sådan, det skal lige falde på plads derude hos alle de andre også. Lad os lige se en gang, hvilken... Vi tager den lige så stille i extended, så nu ser vi lige, hvilken engel, der er med dig, hvis du slutter her. Meget klar, direkte læsning for Jomfru. Jeg håber, at den resonerede. Lad os se her. Mithril nummer 20. Lad os læse. Truth and teaching. Altså med Mithrails her, så er vi, bliver vi simpelthen mindet om, at sandheden den vil ud. Han gør ligesom opmærksom på, at løgn og det at mislede andre i situationer er dybt alarmerende. Det her... deception, altså at vildlede nogen med vilje, at bære masker, at skjule sig, at holde nogle oplysninger skjult, er dybt alarmerende. Det er sådan lidt en whistleblower-tilstand, måske du sidder i. Du bare venter på, sådan, nu kommer den sidste der, så kan jeg. Ved at gøre os opmærksom på det her, så lærer han os, at vi ikke skal tro på, at alt bare er, som det ser ud. Men at vi altid lige skal kigge en smule længere og dybere ned til begær eller sådan en højere intention hos folk. Altså, hvad er det, der driver folk? Det er som om du med jægeren der har... færden af det, at altså du har lært lusene på gangen, du ved det på en eller anden måde. Hvis der er noget fordækt i nogen som helst situationer, eller nogen som er sådan der mangler faithfulness, så er det her kort herinde for ligesom at minde os om, og gøre sig opmærksom på, at du bliver testet i dine relationer til andre mennesker lige nu. Det er en meget fin opsummering. Så udfordringen er at se, hvad der er lige foran dig. Og det man kan lære er, at ting er ikke altid sådan, som de giver sig ud for at være. Harsh truth, synes jeg godt nok her, Jomfru. Men lad os se, hvad er det, du har opdaget i dine forsvarsværker? Hvad er det, du ser heroppe fra posten? Netop det her med at se det op fra oven. Altså, du står ligesom oppe over og kigger ned. Hvad er det for nogle... spekulationer, er du blevet gaslightet, hvad er det for noget, der bliver ved med at køre så i dit indre, som du ikke kan slippe, så du ikke kan sove, du ikke kan få ro, hvor du ved nærmest godt, at når jeg får bevis for det her, så kan jeg endelig, så er det fucking true. Så hvad er det for noget lusk, og hvad kan vi gøre ved det? Det er det, vi går ind og kigger på i Extended. Tusind tak, fordi du fulgte med.